Så skal vi fandme også lave min taktik nu. Alle sammen under vinduet, bare lige en runde. Kom nu, fisk. Og så sætter du ned ved siden af en eks, og der er kartoffel også. Kom nu. Hvad for den her? Kom nu. Sæt det ud. Sæt det nu. Kom nu, bare gør det hurtigt. Okay. Jeg går forrest her. Stay together. Så kommer I bare. Kom, go. Det er ligesom sådan en tank, der ruller. Du siger 3, 2, 1, nu. Tut, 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 tut. Fuck, den er god. Tut, tut. Og så smukker vi lige her. Den virker forordeligt. Trust. Gør sådan her. Vi ser os ikke. Kom så, gutter. Alle sammen lav. Vi ser os ikke. Nej, ikke smoke. Ej, fucking, kan I se dem? Vi ser os ikke. Hey, de kan se. Er der nogen, der har en smoke? Er der nogen, der har en smoke? Hvis vi ikke kan se dem, så kan de ikke se os. Nej, lige præcis. Jeg åbner døren, og så flasher jeg højt, så tutter vi bare ind stille og roligt. Du må bare tænke, what the fuck? Under! What the fuck? Vi er alle kommer ned. Nå, hvad siger I så? Bare, vi er alle kommer ned, og jeg er syg af dem. Nej, for det er en skid. Hvordan fuck skete det her? Hvis vi vinder nu, så har du highlightet. Ja, jeg highlightet det her skete.